Hvis man vil tjekke, om ens undertråd den passer, så tager man spolehuset ud fra maskinen, har en spole med noget undertråd på, og så tråder man selve spolehuset, så man får en lille ende her. Og det der sådan set er hovedreglen, det er, at når du holder fat i tråden her, så må spolehuset ikke falde ned. Så det må ikke falde ned, hvis jeg bare holder fat i det. Men så snart det altså begynder at hoppe lidt med tråden, så skal spolehuset falde ned eller give mere tråd. Så når jeg hopper med tråden her, så skal spolehuset falde ned, men så snart det giver slip, så må det ikke falde ned. Og måden man justerer på, hvor stram en tråd den er, det er, at der sidder en skrue lige her på spolehuset, så man så kan sætte en skruetrækker i, så man så kan justere på.